Når du skal lære at spille vekselbas, så kan du lave sådan en lille vekselbasøvelse hernede. For eksempel tage en D-tone og en A-tone lige nedenunder. Så kan du skifte mellem dem på den her måde og sige D, A. Det vi gør her, det er, at vi veksler nedad. Vi kan også veksle opad. Så lyder det sådan her, siger man. Den samme tone, jeg veksler til, fra D og så til A. A-tonen er bare en oktav højere op, i forhold til den her, ikke? Så kan vi variere den lidt. Så siger vi... Skal vi lave en opgang? Så siger vi...